Så vi vil her demonstrere, at vores produktpudetrykningsapparat fungerer. Vi har den her lysdiode herovre til at visualisere de forskellige stadier, som den her pude den går igennem. Dem kommer ikke til at være inde i vores aktuelle pude, men det er en visualisation af, at tingene fungerer. Vi kan se lige nu, når metalpladerne ikke rører hinanden, og der ikke er tryk på dem, så er den rød. Rød, det betyder egentlig bare, at den venter på, at der kommer kontakt til puderne. Hvis vi så lægger noget tryk på puderne, for eksempel en person, der læner op af puden, så kan vi se, at den går i grøn. Og nu sidder den og bipper, fordi der ligesom er tryk på, og der er gået de 5 sekunder. Når jeg så giver slip, og vi venter 5 sekunder, så resetter den tilbage til rød igen. Så nu må jeg godt lægge tryk på den i 5 sekunder. Så gør jeg så igen. Ja, så venter den, og så burde den meget gerne bip. Hvis jeg så ikke venter de 5 sekunder, eller 6 sekunder, så vipper den igen. Så man skal ligesom vente, indtil den er sat tilbage til rød, for at man kan lægge sig op af den igen.